Ja, okay her. Tillykke med udmærkelsen der. Det var flot. Du er nu Ninja Master. Og har lige det her sorte pandebånd. Det er udmærkelsen til Ninja Master. Og jeg tager det lige ud her, og så lægger jeg det lige sammen. Og så overrækker jeg det til dig. Og så er det bare med at sige tillykke. Og så rører jeg det lige på hovedet. Og så er du udlært. Ja, du tager det lige på først, ikke? Nu rører jeg dig på hovedet. Sådan. Nu er du Ninja Master. Og så er det bare med at komme ud i krig. Og finde det røde pandebånd, ligesom jeg har. Det er godt, når man er ninja. Okay? Held og lykke. Hvad satan laver du her? Du skal sataneme ikke rende rundt på mit territorium og spille Fiat Fandango. Så må du sataneme væk. Ja, det vil jeg ske, jo. Nu smager jeg dig fandme. Det vil jeg sataneme. Det sataneme var det værste, jeg kommer fra det, kunne der. Nu er jeg fandme fået nok af dig, din lille lord. Du kan sataneme rende mig i røven, du kan. Du kan sataneme rende mig. Jeg har både knæppet din mor og din søster. Og nu knæpper jeg dig. Nigga like a shovel rhyme double on a heavenly level. Bang the bass, turn up the treble. Radical mind, day and night all the time. 714, live, divine. Maniac, brainiac, winning the game. I'm the lyrical Jesse James. Hey master, her har du et skibandebånd. Værsgo. Hej du.